Hvad sidder du bare? Nej, jeg dør nu. Et sekund. Nej, den poppede. Nej. Et sekund. Skal jeg arbejde kl. 7 i morgen? Ja, okay. Okay, mate. Det er den her, så ikke. Okay, I så godt, han løb lige igennem døren. Hvad fuck skal jeg gøre imod det der? Hvad skal jeg gøre, når de løber igennem fucking døren? Hvad fuck er det her for et spil, mand? Wow! I see a dead man. I see a dead guy. He's going to die. 3, 2... Jeg vidste, det ville be, men det var totally worth it! Nej! Jeg græder! Hvor bilen nu er jeg? Hvad mener jeg? Hvad helvede laver du? Kom lige tilbage med de bare... Nu kører ned ad lastbilen! Okay, jeg skal hente den. Kommer han op på 4? Paralyzed. Det er fucking sus. Så, der er 7 tilbage nu. Så, chat er I klar? Hvis jeg vinder ikke, så skal I spam fucking Lemming er den bedste i chatten. Fuld lugter! Der kræfter mig hovedet ned i gyldetrang, hvor det stank mindre end det tager. Vælter! Et mål for dig! Allan, det er fucking trunks! Undskyld, Cheesemeister. I'm very mad at you now. Shoot mig, Cheesemeister! Nej! Du skal ikke bare sætte dig ned! Sidder du og spiller, eller hvad? Hvad er det her? 2 HP! Gider du skyde ham? For helvede altså! Hvorfor skal der fucking være fucking HP i rundt? Mathilde har aldrig... Hold nu kæft, dreng! Hvad er det? Du vil se, når jeg spiller de spil. Håber du kan lide, når jeg laver hiss i flæk. Eller spiller CS, så skræmmer de andre væk. Jeg er klar, chat. Åh, din fucking svin. Gå sammen nu, i stedet for. Men vi skal ikke have noget, de er roteret. Han står under højen, og han er med. Nemt, hva? Fuck, hvor det nemt, hva? Jo, gør det lige igen, du kan godt. Jeg tror på dig. Jeg er din store monster. En gang til, så kan jeg gå forbi. Nej, det passer perfekt for dig. Nej. Okay, Dennis, se her. Det her, hvad jeg har. Jeg røvede mig selv sidst, for fanden. Jeg har våben, ja. Åh, du undskyld!
Danny! Åh, for helvede. Danny! Danny, du er okay? Nå, for fanden, jeg er rundt her. Sæt min bil af igen. Oh! Jens! Jens! Bliv lige her, du skal lige køre af bilen her. Torsten, det bedste. Bliv her, ja. Vi ses, for helvede. Nej, skal jeg sætte bag, kør i bilen. Måske det bedste, vi kører væk nu. Ja. Nej, til venstre, til venstre. Ud i gangen, han er ude i gangen. Nej! Nej, det er on, det er on. Jeg kommer her. Jeg vidste ikke, der var en til. Så løb du helt foran. Ja, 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 kom lige med herom, ja, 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 lige her, du stod still, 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 se, som fugl. Jeg kan faktisk skyde dig lige i hovedet. Ja, hvis jeg, ja. Kan du det? Ja. Væk, du står sådan her, så jeg kan skylde dig lige hovedet. Nej! Nej! Nej, stop! Hallo! Hallo! Hold kæft, jeg får dig op igen, ikke også? Jeg får dig op igen. Så må man ikke godt finde ud af at svømme mere. Det er en joke! Jeg landte på ryggen!